Solar er en stor arbejdsplads, derfor har vi lige guidet dig til, hvordan du finder vores personaleparkering. Der er flere forskellige steder, vi kan parkere. Der er parkeringspladsen herovre bagved, men der er også mulighed for, at du kan lade din bil, hvis du har en elbil. Lad os gå ind og få startet arbejdsdagen. Jeg hedder Cecilia, og nu vil jeg lige give dig en gennemgang af lageret, inden du starter her hos os. Vi har omklædningsrum, og det gør også, at du har mulighed for at få dit helt eget personlige skab, hvor du kan opbevare dine almindelige sko, inden du får sikkerhedssko udleveret. Du får udleveret en indstemplingsbrik. Den skal du bruge til at registrere alle dine timer på det her stempelur. Der er blandt andet nogle forskellige instrukser, hvor du trykker mødt og gået, men der er også nogle andre instrukser til, når du har overarbejdet. Hej, jeg hedder Ulf og er lagerchef her på stedet. Og velkommen til. Håber du får en rigtig god tid her på Solar. Michael Lassen, og jeg er afdelingsleder for vedligehold, som er serviceorgan til at holde driftsudstyret kørende her på lageret. Her på driftskontoret, der mødte vi Michael og Ulf. Michael han står for vedligehold her på centrallageret. Ham kommer vi til at møde sammen med hans team, blandt andet hvis vi har driftsmæssige udfordringer med maskinerne, så kommer de ud og ordner det for os. Ulf han er lagerchef her på stedet. Ham vil du komme til at møde i forskellige sammenhænge, blandt andet når vi har vores infomøder. Men det kan også godt være, at han bare lige er forbi og ønsker dig en god dag eller en god weekend. Mit navn det er Lise Jensen. Jeg arbejder her til hverdag nede på Varmehotel, og jeg er teamleder hernede. Hej, jeg hedder Claus Jakob. Jeg er afdelingsleder nede i Varmehotel og for Returvarer. Velkommen til. Jeg hedder Knud, og jeg har alt omkring på pladslægningen på hele lageret. Jeg har et nathold kørende, og jeg har et morgenhold kørende, og det går hele morgenen med helt frem til kl. 12. Her hos Lise, Knud og Claus kommer alle varer ind i huset. De bliver kørt ind til vores bånd, hvor vores dygtige kollegaer de lige tjekker, om det er den korrekte vare, inden de får en lokation. Mit navn er Ben Frisk, og jeg er seniorspecialist og har ansvaret for logistikafdelingen og sådan lidt forskellige projekter og lidt 3PL. Vi har et lager i Køge, det har jeg også lidt med at gøre, og arbejder også lidt i servicecenter. Hos logistikafdelingen bliver alle nye varer målt og vejet. Der bliver tjekket data og om det er den korrekte vare. Herefter bliver der fundet en lokation, så de kan komme ind på lager. Hej, jeg hedder Kim Nielsen, og jeg er afdelingsleder for kabel- og grovvarer. Goddag, jeg hedder Hans Christian og er teamleder for grovvarer og kabelafdelingen. Jeg hedder Troels, og jeg er teamleder i vores halområde. Her i vores afdeling kabel- og grovvarer får vi klippet alle vores kabler, og alle varer med en meget stor volumen, de bliver også plukket her. Jeg hedder Mads Smedegaard, og jeg er til daglig teamleder nede i Langgods. Det vil sige, at jeg har 9, 10 og 12. Og velkommen til Solar. Jeg glæder mig til at møde dig. Hej, jeg hedder Peter Bak og er afdelingsleder for Autostore. Jeg er teamleder i Autostore, som er vores teknologiske robotlager. En solarbeklædning på typisk ser sådan her ud. Sikkerhedssko det er påbudt på centrallageret, og ellers så har vi det her flotte solarblå tøj som uniform. Hej, jeg hedder Frank. Jeg er afdelingsleder for forsendelse morgenholdet, for eksportafdeling og for offshoreafdeling, for fastboxafdeling og for forsendelse eftermiddagsafdeling. Hvis du vil møde mig, så er jeg her i løbet af hele dagen, fordi jeg har folk på arbejde fra klokken 3:30 om morgenen til klokken 9:30 om aftenen. Jeg hedder Lise, og jeg er teamleder i forsendelsen. Forsendelsen er det sidste sted, hvor alle vores varer kommer hen, inden de skal ud til kunderne. Her sorterer vores kollegaer dem ud til den rette tur, hvorefter at de bliver scannet på en lastbil. Herefter kommer de ud til kunden næste dag inden klokken 7. Jeg hedder Mette, og jeg er transportchef her ved Solar. Vi går meget op i sikkerhed og tryghed hos medarbejderne her hos Solar. Derfor er det rigtig vigtigt at have Randi og Rune med i vores hverdag.
Hej, jeg hedder Randi Jensen, og jeg er tillidsrepræsentant og arbejdsmiljørepræsentant for eftermiddagsholdet. Hej, jeg hedder Rune, og jeg er i eksportafdelingen. Har været i Solar over 30 år, og er tillidsrepræsentant på morgenholdet. Centrallageret er stort, og nogle gange vil du møde nogle kollegaer, som ikke har sin daglige gang på lageret. De bærer en gul vest, og det er sikkerhedsmæssige årsager. Der er også nogle kollegaer, der bærer en orange vest. Det er i forbindelse med rundvisninger af kunder eller leverandører. Som medarbejder hos Solar har du mange muligheder. En af de muligheder er blandt andet, at du kan være med i vores kantineordning. Kantineordningen består af en lækker buffet, der er både kolde og varme retter. Du kan betale på MobilePay, men du kan også blive tilmeldt, så det automatisk bliver trukket fra din løn. Du har mulighed for at være medlem 3 dage, 4 dage eller 5 dage om ugen, så det er faktisk bare lige, hvad der passer dig. Hos Solar har vi en people partner. Hos os der er det Annette. Annette kommer du til at møde i mange forskellige sammenhænge, blandt andet når du skal til en check-in-samtale, men også hvis du har behov for en mere personlig samtale. Jeg hedder Annette Ellegaard, og jeg glæder mig bare helt vildt til at møde dig, for det kommer vi helt sikkert til, når du starter på Solar. Velkommen til lige om lidt. Hej, og velkommen til Solar. Mit navn er Esben, og jeg er VP Operations, det vil sige, at jeg har ansvaret for hele Operations i Solar Danmark. Esben er vores allesammens chef. Ham vil du blandt andet komme til at møde, når vi er her på centrallageret til vores årlige infomøder, hvor han kommer og fortæller om, hvordan det går i forretningen. Vi ses helt sikkert på centrallageret.